Clemen. Nu er vi så kommet til en psykolog. Jeg hedder Tykke Bertha. Hvad hedder du? Clemen, men er den Tykke Bertha ikke en kanon? Jo, men jeg kan altså også godt hedde Tykke Bertha. Jeg kommer altså fra Første Verdenskrig, bare så du ved det. En ko på ko på verden. Nej, Clemen, nu stopper vi ikke. Okay, godt. Nu er du så taget til en psykolog, ikke? Ja. Og selvfølgelig har du nogle problemer, ikke? Sammen de ben, du. Hvad er dine problemer? Det er is. Is? Ja. Må jeg få det igen? Det er is. Jeg har Ligesom ice cream på engelsk? Ja. Godt. Ja. Og glas. På fransk, ja. Det er flot, du kan sprog, ja. Men hvad sker der med isen? Når jeg ser det, så begynder jeg at hyle og skrige, så jeg slår i luften. Slår i luften? Ja. Så du slår ikke for eksempel på nettet der, sådan lige ved siden af os? Jeg kan godt. Du kan godt, men du gør det ikke. Du vil ikke skade noget, eller hvad? Jo, ting jeg godt skal, men ikke andre folk. Jo, så en dag bliver, hvad skal vi sige, sådan på en måde gik af med. Så vil jeg. Nej, Clemen, det kommer ikke til at ske, vel? Det er kun et spil. Godt. Men har du nogensinde smagt is? Ja. Dengang jeg blev bange for det. Hvad skete der dengang? Da jeg smagte det, der begyndte jeg at skrige. Men der kom jeg til at Så sidder ordentligt, du. Så kom jeg til at slå på en mand, så han faldt op. Det er lidt dumt, jeg kom til at smagte isen. Men altså, du er meget ung. Kan du tro, du slår en mand i jorden? Du er sådan helt slap svans, ikke? Prøv lige at se de arme der. De er altså ikke særlig store, vel? Nej, prøv lige at se, der er jo ikke noget på dem. Det er ikke det der. Nej, jeg tør sgu selv. Jeg er kommet tilbage til seriøst, ikke? Men hvor gammel var du, da du fik problemer med is? 3 år. 3 år? Hvor gammel var du, da du fik problemer med livet, så? 3 år! Jo, godt, ja. men, hvor gammel var du så, da du fik problemer med salamander? Hvad er det? Det er sådan en lille krybdyr. Nå, ja. Jeg har aldrig haft problemer. Det er forkert, jo! Du fik problemer med alting, da du var 3 år. Nå. Fordi is er alting. Men bare ikke krybdyr, sådan noget dinosaurer. Okay, jeg er tilbage til is igen, ikke? Is, er det sådan flødeis? Det er lidt også med sodavandsis, altså bare sådan is, altså sådan vandis. Is og vand. Al is kan jeg ikke lide. Det er frosset. Ja. Altså ikke alt is er frosset, ikke? Men sådan isterninger. Isvafler. Ja. Isebærer. Ja. Pinnis. Ja. Sodavandsis. Ja. Fuck, du er mærkelig. Man kan ikke have is. Jeg elsker is. Ja. Nej, nu hader is. Nej, jeg elsker is, for jeg laver selv flødeis. Kan du ikke se, det er en ko? Jeg laver en mand, som jeg laver op til flødeis. Jeg elsker is, fordi det kommer fra mig. Ej, det. Nå. Hvad laver du i morgenkål? Hvad jeg laver i morgen? Ja. Vil du invitere mig ud på en date, eller hvad? For det kommer aldrig nogensinde til at ske, du. Nej, det vil jeg da ikke. Jo, bare. Vi kan godt ses i morgen, ikke? Fordi så skal vi nemlig tage dine problemer med is op igen. Nej, så skal vi tage nogle problemer op med dig. Så lad os tage dem op nu. Hvad har du imod mig? Er det fordi, jeg godt kan lide is? Du hader is. Nej, jeg elsker is. Hvis det er ved at få Bluetooth. Jamen, vil du godt prøve det igen? Hvad laver du? Jeg er din psykolog. Du skal ikke røre mig. Du skal ikke røre mig. Ej, det er sjovt. Jeg mener, du skal ikke røre mig. Jeg elsker is, og du hader is. Sådan er det. Det er ikke noget dumt hår, du har. Nej, du skal ikke røre mig. Du skal ikke røre mig. Du skal ikke røre mig. Nej,
jeg. Du rørte mig. Du rørte mig. Du skal lade være. Jeg synes, vi har fået nok for i dag. Nå, Jeg vil aldrig se dig mere. jeg vil.